Hej Anders Mikkelsen. I dag er det jo din fødselsdag. En rigtig marvel-fødselsdag. Så nu skal vi synge marvel-fødselsdagssang for dig. Ja, og vi er alle sammen med. Ja, vi glæder os rigtig meget. Ja, det gør vi. Ja, jeg glæder mig også meget. Og mig, jeg glæder mig især meget. Og mig, jeg skal også være med til at synge fødselsdagssang. Hvad for noget? Du er ikke nogen marvel. Du er en lorte DC'er. Nej, det passer ikke. Jeg er den meget, meget smarte Batman. Du skal holde din kæft, for nu får du tæsk. Au. Lad være med at smadre mig, bare fordi jeg er en dum DC'er. Er du færdig nu, hva', din lille lorte DC'er? Jeg har det ikke så godt. Nej, så bliv liggende. Og så er vi vist alle sammen parate til at synge fødselsdagssang for Anders Mikkelsen på Marvel-manér. I dag er det Marvels fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en masse Marvel-blade, så ham og familien bliver rigtig glade. Ja, med chokolade og kager til. Stort tillykke med de 42 år, ønskes du fra hele Marvel-universet. Hej hej.